Jeg har fået spørgsmål. Jeg skal udlede løsningsforslaget til en andengradsligning, og så skal jeg også forklare, hvad A, B, C og D betyder for en parabels udseende. Og her der ser vi den generelle andengradsligning, der siger ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og vi kan se, at andengradsligningen det er en andengradsligning, fordi x det er opløftet i anden. Og for at løse en andengradsligning skal vi bruge en diskriminant, og den hedder b i anden minus 4ac, og hvis d er negativ, er der ingen løsning, og hvis d er lige med 0, så er der en løsning, og den hedder minus b divideret med 2a. Og hvis d er større end 0, så er der to løsninger, og det kan man finde ved at så kan man finde x ved at sige minus b plus minus kvadratet d divideret med 2a. Og der er to løsninger, fordi der er plus og minus kvadratet d. Men det vi vil bevise, det er, at man finder x ved at sige finder x ved at sige minus b plus minus kvadratet d divideret med 2 gange a. Og for at bevise det, så skriver vi vores andengradsligning op. Så får jeg den smarte idé, at gangen med 4a på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå og det bliver lige med 0. Det er klart, når man ganger 0 med et tal, så bliver det 0. Så får jeg en ny smart idé med at lægge b i anden minus 4ac til. Og det er også det, vi har, der står heroppe. Så det lægger jeg til nu. Så kan vi se her nu, at der står plus 4ac og minus 4ac. Det vil sige, at de to går ud med hinanden. Så nu vil jeg skrive det op. Så skriver jeg lige med d, da vi kan se heroppe, at d er lige med b er minus 4ac. Nu har vi så det her. Der kan en smart elev se, at 4, at det her, det er en kvadratsætning. Det her det er dobbelte led i anden, og det her det er dobbelte led i anden, og det er første led i anden, det andet led i anden, og det dobbelte produkt.
Så det kan vi også se heroppe. Så skriver vi kvadratsætningen. Så har vi så det her. Så det vi vil gøre for at finde x, det er først eller få x isoleret over på den ene side af lighedstegnet, så laver vi kvadratrod, så vi får i anden væg og fjerner parentesen. Det gør vi. Og det skal vi så også gøre over på den anden side af lighedstegnet. Så der kommer til at stå to af x plus b plus minus kvadratrod d. Så er vi stadig interesseret i at få x isoleret, så vi trækker b fra, så det kommer til at stå to af x er lige med minus b plus minus kvadratrod d. Så skal vi få isoleret x, det gør vi ved at dividere med 2a på begge sider. Og til slut kommer så til at stå x er lige med minus b plus minus kvadratrod d divideret med 2 gange a. Og det var så også det, vi skulle bevise her. Så nu har vi bevist, hvordan at det er rigtigt, hvordan man løser en anden gradsligning. Nu vil jeg forklare, hvordan A, B og C og D har betydning for parabelens udseende. Så hvis vi tegner en parabel her, så A, det betyder om grenene vender opad eller nedad. Og hvis A er positiv, så vender grenene opad, og hvis B er negativ, så vender grenene nedad. Så vi kan se her på den her parabel, for eksempel at A den er negativ. B, det er hældningskoefficienten. Og hvis vi sætter en tangent på skæringspunktet fra parablen i y-aksen, det er cirka her, så kan vi se, at B den er positiv, fordi den går opad, når man går en til højre, så går tangenten opad. Så det vil sige, at B er positiv. Hvis tangenten falder sådan nedad, så vil B være negativ. Men B det er altså hældningskoefficient. C det styrer, hvor parablen rammer y-aksen. Det er skæringspunktet y-aksen. Så hvis C er positiv, så skærer den y-aksen over x-aksen, og hvis B er negativ, så skærer den ned under x-aksen. Det vil sige, at C det styrer, at det skærer i 0,c. Til sidst har vi D. Det styrer, hvis D er positiv, så rammer grenene ned på x-aksen 2 gange. Og hvis D er 0, så rammer parablen på x-aksen 1 gang. Altså parablen har toppunkt på x-aksen. Og hvis det er negativ, vil det sige, at grenene slet ikke rammer x-aksen.